at plante et træ? Ja, så det er der mange, der har spurgt om. Svaret er sådan set let, eller det er alt det bagefter. Men i starten, så tænkte jeg, vi vil ikke have, som jeg havde i Holstebro, bare før sådan en almindelig skrabbo og uklipsbo. Jeg finder en eller anden idé, der var anderledes. En Danish yourself planter tree, eller en Danish yourself planter tree. I Hollywood, der planter de jo sådan med foden ned i vådt ler, og så prøver de et fodaftryk med navn på os, og bliver berømt på den måde. Fame og fall er jo lidt i den retning også. Og tænkte, jeg må finde noget, der er anderledes. Og så kom jeg på idéen med træplanten. Hvis vi nu planter et træ og får den med til det, det er jo noget, der består. Hansi henter sig. Wow. Har vi ikke også en bong? Ellen Page. Aha. Og så en ganske voldt. Og de kan jo stå i 100 år, eller 200 år, eller hvad ved jeg, i mange år, 10 og måske over 100. Og det synes jeg selv var en god idé, og det synes faktisk også resten af holdet. Men vi skulle ind til at starte, fordi ud af plantet træ, hvad er det for noget, hvorfor skal vi det, og så videre. Og det blev så Cliff Richard, som jeg kendte fra min tid i Holstebro, har lavet mange koncerter med, i hvert fald i første 6-7 stykker. Og så spurgte jeg Cliff Richard, vil du ikke være den, der plantede det første træ? Ja, det ville han gerne. Og så plantede Cliff Richard det første træ i 87. Og der lavede vi så tre rotunder. Vi regnede med, at vi når en skøn dag kunne nå måske op til 25 træer. Det var det, vi lavede plads til. Jeg tænkte, hvis vi når det, så når vi aldrig nogensinde længere. Og nu skal vi så i dag med Hansi Hinterseer plante nummer 74 træ. It's my second tree I made now. One I had in Austria, in the mountains. And now it's the second one in Denmark, and I hope it grows really good. Og nu kan det ikke være derude mere. Nu skal vi nu skal de flyttes. Og vi er kun 30 tilbage, og nogen skal flyttes andet sted hen. Så bremsen, alle er skudt, ikke? Braf, skøn voksen i denne mand. Skøn voksen i denne mand. In summertime. Nu sidder du også med Sissel Sjøbebys spade her. Hvornår hun plantede træ? Jamen, hun plantede jo allerede i 89, og så har hun jo set det senere, hun har jo været her senere, og så videre. Og nogen vil gerne se deres træ igen, altså det er jo ikke alle, der kommer igen, men nogen af dem vender jo tilbage. Elton John, Rosa Vitek og hvem der nu helst, de kommer jo tilbage. Nogen forsvinder, og hører vi aldrig mere til, og nogen består, men de vil gerne se træ. Nu er det ligesom, efter vi har fået 74 af verdens største solistnavne på, så er det ligesom, nu er det pludselig blevet attraktivt for mange af dem at komme på den liste. Det er planter af stænge, det der. Altså alle, det er en masse solister, verdenssolister, der er plantet her. Det der, det er planter af stænge, det ved I, hvem det er. Ja. Og nu får I lov som det første i hele verden at trykke på knappen. Og så skal I værsgo, hvem er jer, der nu vil? Jo, tak. Hvad gør det? Ja, det er jo det, så vist, den eksploderer jo selvfølgelig. Den går i stykker. Ja, det hele går i stykker. Så. Man må godt trykke to gange. Åh, det er heldigt, det der. Hvad siger du så? Det er fedt. Det er fedt. Vi talte jo om med Hansi, at vi vil udvide vores park og komme med en ny idé. Og nu har I så som de første set vores nye idé. Så består I, at vi laver det, der hedder syngende træer. Og så vidt jeg ved, og med sikkerhed, så er det første gang i hele verden, det laves. Og det består i, at man kan gå hen til et træ, plante af en bestemt kunstner, så kan man trykke på en lille grøn knap, og så kommer der en melodi ud af den pågældende kunstner har sunget. Og de to forreste her, helt op til gaden eller vejen her, det er Sting og Elton John. Og bagved her, så kommer der 7 andre, så vi får desværre kun 9 med musik i. Fordi vi kan ikke fylde hele parken, så bliver der jo galt med plads til andre ting. Så der bliver 9 med musik i. 9 er det kendteste selvfølgelig. Og så bliver der 28 andre træer, der bliver plantet her. De gamle træer, som vi har bagved, de bliver stående. De fleste af dem, vi har tyndet godt ud inden, sådan at der bliver mere plads til dem også. Og så er der jo en hel del i overskud. Cirka 40 træer vil så blive plantet ud, forhåbentlig om næste sommer om et år, så der også er plads til dem. Her bliver altså kun 39 stykker nu, bliver det ikke plads til. Så vi håber jo, at det her det bliver en turistattraktion, for det er for at folk også kommer ikke bare fra byen, men måske fra hele landet, ja, fra udlandet, for at se det her, det nye system, med at man kan lige trykke på en knap, og så får man
dejlig gratis musik. Der bliver ikke nogen kæmpe. Åh, der er allerede begyndt at kigge nogen. Det er faktisk ikke nogen kæmpe turisttilstrømning i den forstand, men det skal selvfølgelig med i vores turistbrosyre, at det findes. Og så tror jeg, at der er mange, der vil, når de går en tur ind i byen, siger, at vi skal lige hen og kigge og se, hvordan det der virker. Det er ikke sådan, at jeg tror, at der kommer flere millioner mennesker af den grund. Men jeg tror faktisk, at der vil komme mange ud. Det gør der i forvejen. Vi har haft nogen, der har stjålet vores skilte, så der er altså interesse for det. Jeg tror, at folk de vil synes, det var sjovt at gå forbi og trykke og sige, nå, så har vi prøvet det. Det skal jo ikke rende mig til, det ved vi jo selv, for vi rejser på ferie i udlandet. Et eller andet, der bare er lidt anderledes, det går man jo hen til. Så jeg tror sådan set, at folk synes, det var sjovt. Everybody has a summer holiday, doing things they always wanted to. So we're going on a summer holiday to make our dreams come true.